Nå jamen, drengen er sgu da klog nok til at vide, at der er gummisåler i hans sko. Mark, det er fandme røv, du skal ikke med til friheden, mand. Jeg havde håbet, du kunne komme ud. Du optager mig, når jeg går i Sky Tower, ikke? Ja, ja. Ja, jeg fik den på. For helvede, din pik! Der plukker bare hejt ned. Kom her. Den hoppede. Det var lige strøm. Der er så meget elektrisk energi i den der, Den hopper. at min flaske vil blive kastet direkte tilbage. Oliver. Den hoppede. Kvits mig! Du har et kø! Det var godt. Jeg ramte! Drop smøgen, behold gløden, det var godt ikke så røven. Oliver er klar. Ja. Nej. Den bliver ikke stedet. Du ved, sagde den kan jo give dig strøm for helvede. Så prøver du. Du røg jo selv lige. Prøver du Jeg selv. kan fandme ikke få stillet det her lort skarpt. Andreas, der er et eller andet galt. Den fungerer ikke helt. Okay. Så indstil dig. For helvede, nu mister jeg min flask! Så er noget pis! Ligger lige herovre. Bare spring over. Jeg bare springer Så over. kommer jeg så tilbage. Spring over. Jeg kan sgu ikke hoppe deroppe fra, der er ikke noget i ordentligt. Bare spring over Jeg der. kan se din dusk. Jeg kan se. Bare derovre. Mark, for helvede, jeg kan se din dusk. Jeg vil gerne have den igen. Er der nogen, der kan se en fugl? Hallo, er du Ja. klar? Hey, jeg kan se en fugl! Genialt. Det er Oliver. Skal du bruge den? Nej, Jeg vil gerne have den. kan du ikke godt stå stille, fugl? Jeg kan ikke se dig. Mark. Hey, Mark. 3, 2, 1 nu. Mark, din snørebånd, det er gået op. Nej, den er sgu nej. Ja da! Det er helt næsten skide tæt på, du kan godt nå det, hvis du stikker den her med. Så du optager mig! Han er en dusk! Ja, slap nu lige af. Jeg sidder lige med en bærbar 10.000 på skødet. Ja, slap nu af, din dusk. Computer! Hvad er det, Garys? Hallo, Oliver. Der er ikke den der. Mark. Haha. Så tag skoene af og stå. Man kan bare høre der strøm i, men det er altså ikke fordi den filmer, den laver den lyd. Hør. Du kan godt høre den, ikke? Det er fordi den giver strøm. Det giver ikke. Den når ikke at give mig stød. Jeg tror heller ikke på, at den giver strøm. Prøv lige, hvordan kan der komme strøm igennem den der helt seriøst? Jeg prøver at slukke den af. Det går ikke særlig godt. Ja! Hvordan fandt på den så igen?